Hej igen YouTube. Og som I kan se, jeg har et Iron Sword her. Jeg har brugt lidt begyndersnyd. Som I kan se her, det er det man får, når man laver begyndersnyd. Og hvis I ikke kan se det, så har jeg 47 wood, 48 torches, en kiste, en seng, 64 og 31 jern, 64 og 31 guld og 3 diamonds. Og så ud af noget, og så kommer der også et sword med. Og jeg tror bare lige, at vi går ud og hugger nogle kyllinger. Der er nogle får derovre. Det skal jeg så bare ikke bruge. Der er en ulv. What? Den angriber får den ulv der. What? What the? Den der ulv, den angriber fårene. Au. XP! Juhu! Og så når jeg så glemte jeg også lige noget. At begynde at tænke, der får man også det her rustning, jernrustning.